igen. Altså odds 2000. Coming up. Odds 2000. Odds 2000. Og du satte den 10 i hovedet, eller hvad? Ja. Talking now. Ja, lige nu er der kun 3 kampe der går hjem, så... Nå, okay. Jeg har lavet en 2 ud af 6, så jeg får pære overskud på det, hvis det er, hvis det er, der holder sådan her. Vi arbejder på det, Emil. Babs står ikke. Kom nu. Fuck. Fuck and all you bastard. Oh, yeah! Yeah! Oh, God, fucking hell, guys. Jesus. Christ, guys. Did we really need to make such hard work out of that, guys? Whew. I'm sure I have to raise them. Guys, listen up. Get out the chest, guys, so I can do the loot, please. Get out. Oh, nice. Oh, Emil, chest. I heard you file it, Emil. Fucking hell, guys. This girl. Ah, bonus roll, fuck. Ja, det kunne jeg ikke denne gang. Jeg har ikke flere. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg havde ikke regnet med, at vi ville dræbe ham.